Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle cowboy-tricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I den her video vil jeg vise dig genveje og cowboy-tricks i forbindelse med 2-5-1 i dur A-form. Den forbindelse her har vi nok hørt alle sammen, og den ser umiddelbart ikke ud, som om den er så svær at spille, men vi skal finde en genvej til, hvordan man gør det nemt at overskue og nemt at spille. Så man kan se på mine hænder, så flytter de sig ikke særlig meget, og det er der selvfølgelig en grund til. Det hænger sammen med forbindelsen mellem de her tre akkorder, som bevæger sig i kvintskridt nedad. Og når vi har akkorder, der bevæger sig i kvintskridt, så er forholdet mellem terts og septim i akkorderne d-mol 7. Her har vi grundtonen, septim og terts. Så er forholdet det, at det, der er syveren i den ene akkord, bliver til terts i den næste og omvendt. Her har vi d-mol 7, nu spiller vi G7. Syveren gik til tertsen, og det, der var tertsen, bliver nu til syver. Så skal vi hjem til C-maj. Det, der var tertsen før i G-dur, er nu blevet til syveren, og det, der var syveren, er nu blevet til tertsen. Vi kan putte et lille groove på, så kommer det til at lyde sådan her. Det klinger jo godt i sig selv, men vi har ikke noget farve på akkorderne, og det er det, vi gerne vil have nu. I det system, vi arbejder med, der arbejder vi med at sætte 9'er på alle akkorder, og på dominantakkorden har vi også en 13'er. Det kan være svært at huske og gennemskue i farten, så vi skal finde en smart måde at gøre det på. Vi prøver at kigge på den første akkord. Det er en d-mol 7, og hvad farve har vi på den her? Den øverste tone, det er en 9'er, så akkorden består af grundtone, terts, kvint, 7, 9. Når vi så skal til næste akkord, så det eneste, der skal ske, det er, at syveren går en halv tone ned. Så har vi akkorden her, som er en G7, og hvis vi kigger på, hvad den består af, består den af grundtonen 7, 9, 3, 13, og så skal vi hjem til C-maj. Så den her, den består så af grundtonen, terts, kvint, maj, 7 og 9. Det er ikke særlig svært at spille. Vi skal finde en genvej til at finde de her akkorder ret hurtigt. I C-dur er det nemt at overskue. Vi skal prøve at finde en teknik, så vi kan flytte akkorderne til den andre tonearter. d-mol 7. Hvis vi nu kigger isoleret på vores højre hånd, så kan vi se, at det består af akkord i sig selv. Og det er faktisk en maj-akkord. Så når man skal finde en anden trinsakkord her i dur, så spiller man grundtonen i venstre hånd, og på tersen i akkorden, i det her tilfælde F i d-mol, spiller vi en maj-akkord. Det var nemt. Når vi så skal til G7, så er tricket bare, at man kigger på den næste øverste tone, i det her tilfælde C, og flytter den en halv tone ned. Så får vi automatisk en G13, uden at skulle tænke særlig meget over det. Nu skal vi så hjem til C-maj, som ser sådan ud. Og hvis vi kigger på højre hånd alene, så lyder det som en e-mol 7, og det er selvfølgelig, fordi det er en e-mol 7. Det vil sige, når man skal finde førstetrinsakorden, spiller man grundtonen i venstre hånd, og så på tertsen i akkorden, det er et E, spiller man en e-mol 7. Godt. I sammenhæng. Og for at give det noget musikalsk sammenhæng, putter vi sådan et 2-beat groove på, som lyder sådan her. Det her skal selvfølgelig prøves i andre tonearter også. Vi kan for eksempel tage D-dur og spiller 2-5-1 i D-dur. Det er så E, A, D. Så prøver vi at bruge de der retningslinjer, jeg antydede lige før. Her skal vi have en e-mol. Så skulle vi finde en maj-akkord på tersen i akkorden. Tersen i e-mol, det er G, så spiller vi en G, maj i højre hånd. Når vi så skal til A7, så er det næste øverste tone, en halv tone ned. Så skal vi have på etteren skal vi have en mol 7 på tersen. Grundtonen er D, tersen det er et fis. Så skal vi have en fis mol 7 heroppe. Dejligt. Vi prøver at tage en anden toneart. BB. 2-5-1 hedder så C, F, BB. Anden trin, C. Så var ideen, at man skulle finde tertsen. Det var S, og spille en maj-akkord her ovenpå. Sådan. Så skal vi til F, og den næste øverste tone går en halv tone ned. Sådan.
Og så skal vi hjem til BB, så skal vi have en mol 7 på tersen i B-dur. Grundtonen her, tersen det er D, så en D-mol 7 i højre hånd. Og vi tager lige en sidste. Vi kan lige så godt tage 2 format i A-dur. Den siger H eller B, E og A. H-mol 7. Vi finder tersen det er D og placerer en D-maj ovenpå. Sådan. Så skal vi til E7. Det eneste, der sker, det er, at den næste øverste tone går en halv tone ned. Så skal vi hjem til 1, A i bassen, og tertsen i A-dur, det er cis. Så spiller vi en cis-mol 7 i højre hånd. Nu prøver jeg at spille de her 2 femetter i de her 4 tonearter med et lille groove på, så man lige kan høre det i sammenhæng. Så kommer det til at lyde sådan her. Som du sikkert kan høre, lyder det meget tyndt, når vi bevæger os og lægger akkorder op i det her leje. Og det er der selvfølgelig en løsning på, nemlig en omvending af akkorden, som vil blive gennemgået i næste afsnit. Man kan selvfølgelig også flytte det hele ned, og så bliver det meget mørkt, men så kommer det til at lyde sådan her. Og på C kan det godt gå an. I det øjeblik, vi går længere ned, så bliver det meget mørkt. Og det er selvfølgelig afhængigt af, hvor godt dit instrument er, og hvor langt man kan gå ned. Generelt er det dybeste tone omkring ESD her. Men det må lade klaveret og dit eget øre bestemme, hvor langt du kan gå ned.